Din profil kan bruges på berlingske.dk, business.dk og bt.dk, der alle er en del af Berlingske Media. Du kan altid logge ud eller opdatere dine oplysninger ved at klikke på dit profilnavn. Du er træt af reklamer. Vi ved det godt, men de betaler for den artikel, du sidder og læser. Vi vil derfor sætte stor pris på, at du tilføjer berlingske.dk til din adblockers whiteliste. Tak for din forståelse. Din browser ser ud til at være forældet. Tak fordi du besøger berlingske.dk. Vi har opdaget, at din browser er forældet og en version, som vi ikke længere understøtter på berlingske.dk. Vi opfordrer dig til at opdatere den, eller besøge os på din tablet eller mobil.